den første træning efter operationen. Det gik fint. Og til dem, der er nysgerrige, så... Ja, ja. Jeg har stadig stengene. Ja, nu får jeg rent faktisk et klips, men ja. Så. De sidder der stadig, jeg har ikke fået dem fjernet endnu, så det er nok. Så dem kunne jeg mærke lidt, da jeg trænede. Men ja, det, du skal jo have dem fjernet i overmorgen. Så. Ja, og det glæder jeg mig til, for de er godt nok irriterende. Det er jo helet, men det er mere de der sting, der sidder og river i maveskinnet nu, når du laver noget. Det er der, river i hovedet mere, ja. Som jeg kan mærke. Og jeg gør sådan, især hvor jeg går, retter mig op, så kan jeg mærke det lidt, hiver lidt. Det gør det uanset, hvad du laver også, når du sidder ned og sådan. Ja, ja, sådan, jeg kan mærke det. Sårene er jo for længst helet, så. Ja, de er helet. Det er kun de der klips, der sidder i selve huden, der er irriterende. Ja. Men operationen, den gik jo godt. Operationen gik godt til dem. Jeg har været lidt, jeg har lavet en video på Toshjørnet, hvor jeg forklarede, hvad det var, jeg skulle opereres for. Men jeg kan godt fortælle, hvad det er på den her kanal også. Ja, den røg. Den her video ryger jo op på begge kanaler, så jeg er lige så godt bare. Ja, men du fortalte jo også lidt kort om, gjorde det også det på træningshjørnet, at du skulle opereres? Jo, jeg fortalte det, at jeg skulle, men jeg fortalte ikke, hvad og hvorfor. Men ja, jeg kan ikke lige så godt sige det igen, selvom at den her video også kommer op på tøjshjørnet. Men ja. Grunden til, at jeg blev opereret, var fordi, at jeg led. Jeg begyndte at få problemer med tarmen. Jeg led af det der, som I fik at vide, hed... Rektal prolaps. Rektal prolaps, ja. Det er en form for brok nede ved inden tarmen. Ja. Og det generer dig jo rigtig meget. Det er en form for brok, bortset fra, at tarmen falder ud. Ja. Ja, tarmen slimhænden, ja. Slimhænden? Ja, så slimhænden. Jeg fik at vide, at den falder ud, når man... Ja. Og det gjorde den også, at man sidder på toilettet. Det er ikke særlig lækkert. Nej. Og det er bestemt heller ikke særlig behageligt. Så... Og det gjorde ondt. Ja, det gjorde og det gjorde også til sidst, så gjorde det ondt, når du skulle presse, og når du for eksempel skulle træne ben, prøvede at træne hack squat og squat, og den slags benpres og sådan noget. Så det kunne du jo ikke i det sidste tid. Ja, det var en måge. Jeg tror, det er en sidder op på taget. Der er et åbent vindue i taget, og man kan høre... Jeg tror, I godt kan høre den. Man kan høre en måge. Den sidder lige ud foran vinduet. Ja. Men i hvert fald så var du over i forrige uge. Ja. Og blev opereret. Fik den sat på plads. Og det vi fik at vide, at det, jeg fejlede, var noget, som ældre mennesker fejler. Faktisk helt op til 90. Det er sådan lidt nederen at høre, når man er 20 år, og man får at vide, at det er primært noget ældre personer, primært folk, der er over 90 år. Men som han sagde, der er også nogle unge mennesker, der pludselig får det. Uviden af hvilken årsag, det kunne de ikke rigtig forklare, men det skete bare. Unge mennesker kan også få det, og jeg var bare en af de uheldige, der fik det. Ja, så ja. Sådan er det. Men nu er det fikset. Nu sidder det. Jeg kan fortælle... Hvad operationen, hvad det gik ud på, hvad det var de helt præcis uden at lave. De lavede 6 huller i mig, og i de små 6 huller skulle jeg med en maskine. Sådan en robotarm? Ja, robotarm. Jeg er ikke uddannet læser, jeg fatter hat. Jeg siger bare det, jeg fik at vide efterfølgende. Ja. Så skulle de ind og lave noget, jeg fik at vide, at jeg har fået en tråd fast. Jeg tror det. I den nederste af min rygsøjle? Ej, ikke rygsøjlen, nede i bækkenbenet. Bækkenbenet, okay. Giver mening. Mm. Og fast. Og der sætter de sådan en net fast. Ja, der sidder de. Der sætter... der så trækker den op, og efter et stykke tid, jamen, så vokser den sammen med alting derinde. Trækker den ikke op, det holder den jo op. Ja, og det vil jo så gro sammen med nettet, og så gror den del af... tarmslimhænden fast til væggen igen, hvor den skal sidde. Yeah.
Og så er det normalt igen. Det er, ja, så bliver det normalt. Og det er allerede normalt. Bortset fra, at jeg kan mærke skruen, når jeg sidder rigtig længe. Men altså, nettet og skruen lader de jo sidde, som han sagde, det bliver en integreret del af det, fordi det sidder jo, den sidder imellem slimhinden og den der. Den der skrue der, og nettet kommer jeg til at have hele mit liv. Ja. Jamen, den vokser jo ind i, den ligger jo ind imellem... mellem slimhinden og tarmen, der ligger den jo, og den vokser så fast ind i tarmvæggen, og så, ja. Det. Han siger faktisk, at den kunne gå hen og blive lidt stærkere end før, så ja. Så det er meget godt. Lige nu kan jeg mærke den, når jeg sidder ned, og når jeg laver lidt, og går rigtig meget, kan jeg også mærke den lidt, men det er meget bedre nu, hvor jeg er gået i 2 års tid efter følgende. Ja. Og det gik jo fint. Operationen var, jeg skulle lige sige, operationen var en succes. Det kunne ikke have været andet. Det håber jeg i hvert fald. Nej, du blev bedøvet og var væk, og så vågnede du op, og så var du overstået. Så. Ja, det var. Og var udskrevet næste dag. Ja. Og vi kunne faktisk gå rundt i København dagen efter. Nej, det var ikke så pænt. Nej, men vi kunne godt lidt. Ja, sådan okay, hyggeligt med. Ja, du er helt hjem, så. Ja, jeg vil helst. Vi tog hjem hurtigt, så. Og jeg fandt ud af, at jeg er en af dem, der har meget svært ved at håndtere narkosen bagefter, fordi jeg kunne ikke indtage noget som helst føde. Du havde bare mega kvalme. Ja, jeg kunne ikke indtage en skid. Jeg kastede op hver eneste gang, jeg havde drukket noget, spist noget. Jeg kunne ikke indtage noget. Det var røgirriterende. Jeg resulterede så i, at jeg havde pissearmerne ondt i mavemusklerne dagen efter. Ja, også det. Ja, så det lavede bare lige lidt. Men heldigvis om onsdagen, så var du okay igen. Jeg var okay om onsdagen. Og ja. Så kom vi hjem, og så har du bare slappet af. Ja, jeg har bare slappet af indtil nu. Altså lige. Så er der gået 2 uger nu faktisk, og så prøver du at starte stille og roligt op med at træne igen. Ja, stille og roligt. Jeg er nødt til at starte stille og roligt. Det som der er med det, at du er nødt til at, i en måned frem i hvert fald, at undgå alt, hvad der hedder presseøvelser. Mm. Så det er... Jeg kunne presse lidt på brystet, men det er også fordi, den ikke går så meget ned. Men den gjorde det meget let. Du er nødt til at tage high rep, og så let vægt, og så køre, undgå, altså sådan noget som squatter og benpres og incline pres og sådan nogle øvelser, og også triceps og skulderpres og ryg, rowing og sådan noget der. Det er lidt udelukket at blive. Kæft, de måger, jeg har gang i dem i dag. Ja. Men så har vi alle lavet program til dig. Ja, der har med pulløvelser simpelthen. Mm. Og der skal nok komme masser af content inden for det, og jeg er også i gang med en benvideo, som jeg lavede før operation og alt det der, længe før, faktisk flere måneder før det hele. Har du ikke 2 videoer inde i der? Hvor mange der er flere videoer inden for længe før alt det her operation her. Jamen, så kommer der lidt content. Der kommer lidt content, hvor jeg presser mig rigtig hårdt, men der skal jeg bare lige vide, at de er altså optaget før det her. Ja. Så, ja. Men nu kører du noget high rep, men stadig to failure. Mm. Og nogle pull-øvelser i stedet for. Skuldre kan du træne, cable, front, side og bag. Du kan træne noget biceps, curl maskine, triceps, push i maskinen også, ikke? Jo. Ryg, nej, ikke rigtigt. Bryst gjorde du i dag, og det gik fint. Så hvad laver du? Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg kunne bare mærke, hvor jeg bevægede kæben selv. Næk her. Ja, okay. Ja. Så det gør vi. Ja. Et stykke tid. Og ben, der bliver jo lidt begrænset. Leg extension med 1 ben ad gangen. Og jeg er nødt til at indrømme, at efter operationen, jeg har sundet en smule. Jeg har lært mig gå... lidt i for dag, og jeg har spist lidt usundt. Jeg har ikke gået så meget op i kosten. Jeg har ikke lige kunne overskue det. Nej, men du har ikke overstiget din kalorie indtil. Nej. Så selvom vi ikke har levet så sundt, så har det været i kalorieunderskud stadigvæk. Ja, ja. Men nu er det slut. Nu er det protein, og lidt mere protein med protein på, ikke? Ja. Og der er gang i den der mofest på taget. Den ender fandme snart, den fatyrgryden. Ikke den holder kæft. To herre med pommes frites. Lækkert.
Ja, det er protein. Ja. Ikke den sundeste slags, men protein. Nå, men i hvert fald så... Ja. Så er det sådan, du skal træne den næste måned, ja, eller indtil ja, det er helt fuldstændig helet op derinde? Og jeg er selvfølgelig lidt ked af, at træningskanalen har stået stille i så lang tid, og jeg har bare ikke lige kunne overskue og kunne tage mig sammen og klippe fucking videoerne sammen, selvom jeg har nogle liggende, jeg har ikke overstået det. Også fordi nogle af dem er fucking lange og tager ufattelig lang tid. At få kogt ned, ja. Ja, og få til noget, som folk de gider at se på, ikke? Ja, det. Så det er jo sådan med folk i dag, deres attention span, det er jo zero, det er one-liners nærmest. Altså, jeg har en uklippet video, der er 50 minutter lang. Ja, det går jo ikke. Ja. Den skal ned på 20 minutter eller noget. Ja. Det er også derfor, jeg har... Det er mig, der er doven, og det er mig, der har svært ved at overskue det, når jeg ser hvor mange minutter, jeg skal cut ned, så får jeg bare... Ja. Men det, jeg skal nok tage mig sammen. Jeg skal nok. Ja. Men de her videoer her, vi laver lige nu, er ikke så svære, og de får os vist lette for mig. Ja. Men du fortsætter med din kostdiæt nu, og ja. Du fortsætter med at tage dig stille og roligt i kalorieunderskud. Meget stille og roligt. Mm. Du er nødt til at tage dig ganske lidt af gangen, for ellers så mister du muskelmasse. Mm. Det kan vi jo heller ikke have. Så for at vokse optimalt, så stille og roligt. Lille kalorieunderskud, så kører det den rigtige vej. Ja, så der skal nok komme masser af træningscontent ud i den her måned, og næste måned, der tager vi så på en ferie. Der kan det være, at vi skal prøve at finde nogle træningscenter rundt omkring, og så kan vi jo lige lave lidt indhold om det, ikke? Altså, ja, altså vi nye kan... Nye omgivelser, ikke? Jo, og vi kan jo review, vi kan lave, hvor vi tager ud og... Prøv at finde et i Amsterdam, og så kan vi finde et i England, når vi tager det her til. Og se, hvordan. Se, hvordan de træner i Newcastle og i London. Ja. Men der kommer nok ikke så meget træningsindhold det. Men at tage ud og se på andre træningscenter, kunne være faktisk meget meget short fede. Content kommer der. Short content. Der kommer short content ud. Men der kunne være i hvert fald, der bliver i hvert fald nogle par uger, hvor der kommer rigtig meget ud på Tossehjørnet, og der er det primært rejsevlogs og forskellige andre slags short content. Ja. Og så, men den her måned... Men lidt træning skal vi have. Ja, lidt træning skal der. Jeg skulle prøve at træne lidt rundt omkring, når vi kommer ind på hotellerne nu her, ikke? Det bliver bare ikke så vanvittigt meget hårdt. Nej. Men ja. Men I fortsætter den træning, du gør nu, som sagt. Stille og roligt. Du kører noget supersæt, som i dag. Hvor du så bare kører to øvelser i supersæt, og så ikke mere. Og så som sagt, high rep, low weight. Mm. Ikke? Så skal det være godt. To failure, så får du det samme ud af det, fordi forskning har vist nu, at der er stort set ingen forskel på, om man kører lidt højere repetitioner to failure, eller om man kører lave repetitioner to failure, så længe man går to failure. Mm. Så længe musklen den siger fra. Ja. Og har fået, hvad kan man sige, maksimum stimulering. Så er det lige meget, hvor meget det gør. Og faktisk, altså Mike Mentzer var jo meget inde på en rep range omkring 6-10, og mente, det var det bedste. Og det eneste, der virkede, men efterhånden har man så fundet ud af, at man kan sagtens træne højere rep, men han havde ret, at det skal være to failure, men man kan også godt træne high rep. Så husk at gå til failure derude. Ja, det er det vigtigste. Det er... To absolute failure og beyond failure, altså med partial rep og drop sets og rest pause og alle de der knep, man kan bruge til lige at presse det sidste ud af musklen. Ja, det også. Jeg vil også sige, altså, jeg har, det er jo ikke sikkert, det virker på alle, men det er ikke sikkert, at alle finder det, de er så fedt, som jeg gør. Jeg kan godt lide at træne på den måde, der er nogen, der godt kan lide at træne volumetræning. Og igen har det jo vist sig. Jeg vil sige, jeg træner på den måde, I har lyst til at træne på. Jeg kan bare godt lide at træne på den her måde, og der er nogen, der... Jeg prøver mig ikke så meget volume, jeg gør lige high intensity,
Og der er nogen, der bedre kan lide volumetræning, og sådan er det jo bare. Men dem, der reagerer bedst på volumetræning, det er jo dem med type 1 muskelfiber. Ja, de skal næsten træne volumetræning. Mm. Men de fleste mennesker ligger midt imellem, og der er high intensity træning, altså to failure hver gang, og ikke alt for mange øvelser. Nej. Nok noget af det bedste, man kan gøre. Det er det. Men, så, ja. Men så træn, som I har lyst til derude. Og bare tror, træn? Ja, bare træn, det er det bedste. Om det er volume... Men gå til failure. Altså, men gå til failure. Og beyond. Og beyond. Og så er det fint nok. Yeah. Men når man gør det, så giver det næsten sig selv med volume, fordi som der så rigtigt blev sagt, du kan træne med intensitet, eller du kan træne med volume. Ja. Du kan ikke træne begge dele. Så hvis man vil træne intenst, to failure hver gang, så kan man ikke træne volumetræning. Det bliver første, andet øvelse, man tager. Går måske meget fint. Mm. Hvis man så vil tage 3 eller 4 øvelser på en muskel, så bliver det noget juks. Det er overkill, det er spild af tid. Og i værste tilfælde overtræning, så er det uanset hvad, faktisk. Hvis man virkelig går til failure hver gang, og beyond failure, så kan man ikke træne mere end måske 2 øvelser og 6 sæt på en muskel. Ja. Det kan man ikke. Men der er så dem, der måske træner til 90% failure. De kan selvfølgelig træne high volume, men igen, så kommer det lidt an på, hvilken type muskelfiber man har. Der må man eksperimentere sig fra. Se, hvad der går bedst på mig, og også på dig. Har du vist dig, der er du åbenbart arvet. Så har vi type 2 muskelfiber. Så der skal masser af hvile til, og der skal, noget low volume træning til. Jeg kan gå lige at træne på den måde, når det passer mig bedst. Det er jo klart, når det giver de bedste resultater. Ja. Og jeg tror... Det har ikke jeg mere at snakke om lige nu, i hvert fald. Nej, egentlig ikke. Så nu har vi fået en lille forklaring på, hvad der foregår. Ja, det var mest, at det her skal være ikke så meget mere. Ikke så meget træningssnak, men mere efter operationer, hvad mit træning skal. Så ryger stængene på torsdag, er der, ja, og så... det glæder mig sygt meget til. Ja. Og så kan du køre på igen, uden at det generer for meget. Men stadigvæk forsigtighed. Men jeg kommer til at have nogle flotte arer. Ja. Det er uundgåeligt.